Hej og velkommen til igen. Efter vi lavede den sidste video, der arbejdede vi jo en del med kul, eller jeg arbejdede en del med kul og blyant, og det har jeg fikseret med min fikseringsspray, så vi er klar til at gå videre, og det skal du selvfølgelig også huske selv, hvis du har prøvet dig frem. Denne her video kommer til at handle lidt omkring acrylic ink. Det kommer til at handle en lille smule om serigrafi, hvordan bruger jeg det i maleriet. Og så kommer det til at handle om at få lys ind i maleriet. Vi har nogle ret mørke steder her, og jeg tænker, at vi skal prøve at se, om vi kan få lysnet maleriet, så jeg kan vise dig, hvordan teknikken er i hvert fald. Så du selv kan arbejde med det derhjemme. Så hvis vi starter ud med det, du kan lysne på flere måder jo. Så jeg prøver lige at vise begge teknikker, tror jeg, det ene sted og det andet sted, så kan vi se, hvad forskellen er.